Fede skede. Hallo, gider du fast på de der dæmser? Jeg sidder ikke hernede og kigger på slåskamp, der ikke kommer. Hvad var jeg? Du har ikke nogen tær. Nej, men jeg er ikke handicappet ligesom dig, vel? Du ligner en handicap, hvis der med sig også så. Nej, du kan ikke engang tale dansk. Jeg er stolt. Ja, fordi du siger redigere i stedet for reagere. Jeg er stolt. Og menstruation i stedet for demonstration. Jeg er stolt. Og computeren i stedet for computeren. Prøv at kigge din ansigt engang. Og du siger din ansigt i stedet for dit ansigt. Du prøver at kigge på dit ansigt engang. Dit dumme ansigt. Se, så taler jeg aldrig til dig. Prøv at tænke på det. Ja, din fede skede. Tænk på det, tænk på det. Hvem ligner en fed skede? Dig. Se! Dig, din fede skede. Jeg kan ikke være en Hvor fed ligner skede, du en åben pikhoved, når du ligner det allermest. Nå, du ligner det allermest. Det er sjovt, Mutti. Det har jeg faktisk godt lagt mærke til, at du stammer. Du siger til alle, du stammer. Ja, du er bange for et eller andet, ellers er du ikke stammet. Hvad er du bange for? Er du bange for, at du får tøst? For mig. Er jeg bange for en hest? Christina, vil du ned og ligge? Jeg kan ikke. CH giver aldrig op. Sandra, du ved godt, jeg sletter den der video, ikke? Ja, du ved godt, du skal lukke røven nu, ikke? Hvorfor nu råber Den ryger en tur på YouTube. Mutti, der tror, hun er så sej. Vent lige, er det ikke hende, der tror, hun er den sejeste i verden? Jo. Jo. Ja, men så sejere end dig. Jamen, skal sgu ikke sidde, det er mig. Jeg gider. Jeg hjælper dig ikke den her gang. Det er selv klart, det er